Jeg har den fantastiske udfordring at opsummere den her konference på en halv time. Det er vældig mange stemmer, der har været der. Jeg har siddet og hørt, ligesom I har. Og det, I får nu, det er to ting. Det er i den meget enkle røde tråd, jeg prøver at se, som er mit blik. Det er vældig subjektivt. Andre kunne gøre det anderledes. Men jeg har jo set det ud fra min interesse. Og den anden halvdel, det er sådan lidt en diskussion af de grundspørgsmål, som den her konference stiller, og som handler lidt om, hvad gør vi, når vi går ud af den her konference. Farvel og tak. Så skulle vi gerne gøre noget. Jeg tænkte, som det allerførste, da jeg så titlen, tænke det, ville det, gøre det. Det er jo en omskrivning af det, Walt Disney sagde, if you can dream it, you can do it. Som jeg faktisk har brugt mange, mange år, og som jeg tænker er noget af det mest udfordrende, der er sagt. Situationen meget kort. 4 biblioteker i Vestfold har i 3 år arbejdet i et projekt, har inviteret os til at dele deres erfaringer. De har været udfordret af, at de ville skabe lokale arenaer for debat, kundskabsformidling og litterære oplevelser. Og den erfaring, der er gjort, synes jeg, det er vigtigt at sige, det er jo flere af bibliotekscheferne, som vi hørte, talte om små bibliotek. I norsk sammenhæng, der er det jo ikke små bibliotek. Det er professionelle bibliotek med gode ressourcer og gode lokaler og gode medarbejdere og interesseret publikum. Og baggrunden for det, synes jeg, er set fra et dansk synsvinkel fantastisk. Katja Hofflind sagde, at litteraturhustanken, den sover i Sverige. Og jeg blev også spurgt af en deltager, hvordan det var med litteraturhus i Danmark, og jeg tænkte mig om, at der findes vist 2. Forget it. Det er ingen konkurrent, det har slet ikke noget. Hvis der er litteraturhus, så er det bibliotek. Så er det litteraturhusbibliotek. Vi kalder det bare bibliotek. For det er jo det, et bibliotek gør, eller skal gøre. Og det er, som jeg ser det fra dansk side, og det er en vældig dansk. Det er en gammel dansk mand, der kommer med sin kommentar til det her. Det litteraturhus, der blev åbnet i Oslo i 2007, det var et wake-up call. Jeg har fået beretninger om, hvordan nogle af de første emner var dødkedelige, og bibliotekarer tænkte, haha, indtil de så køerne foran huset. Wow! Havde man sovet i timen? Havde man sovet i timen? Ja, man havde sovet i timen. Man havde lavet bibliotek som samling, som alle var velkomne til at bruge. Både Shakespeare og Schiller og Einstein og whatever. Men det var ikke det, folk ville have. Resultatet af det her projekt, det synes jeg, at vi kan stå fast med det samme. Det er succes. Vi hørte det her i morges i debatten. Bibliotekerne i Larvik, Sandefjord, Tønsberg og Horten har fordoblet antallet af arrangementer. Og næsten fordoblet antallet af besøgende til arrangement. Så man skal bare lave arrangementer nok. Der er en lille parentes, som vi ikke har talt så meget om. Det er, at det ligger på de her faktaark, der ligger i mappen. Det er lagt tydeligt frem. Tendensen er i øvrigt et fald i udlån og fald i besøg. Men der var en, der sagde, at det var styrtdykket endnu mere, hvis ikke vi havde gjort det her. Det er et rigtigt tiltag, det er et vigtigt tiltag, og det er også derfor, konferencen er her. Og succesen er især en ny måde at tænke på, en ny måde at arbejde på, en ny måde at tænke indretning og markedsføring. Det er en ny måde at tænke dialog med brugerne. Det er en ny måde at være bibliotek på. Så konklusion 1, det er overtager, og den kommer til at gentage, for det synes jeg er vigtigt, overtager litteraturhusene formidling af litteratur for rollen som uafhængig debatskabende arena for folkebiblioteker. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Blandt andet takket være det her litteraturhusprojekt, som viser, at biblioteker kan godt lave de her ting, og at det faktisk ligger i bibliotekernes DNA at gøre det. Man sov bare i timen. Så det var det her projekt. Det var ret handling på ret tid. Stor tak. Stor tak. Der kommer ikke 100 nye litteraturhus som konkurrenter og som suger penge i Norge. Ville det have været et problem, hvis det var blevet litteraturhuset, der havde overtaget? Ja, det mener jeg. Det mener jeg, fordi biblioteker kan rumme litteraturhus og være litteraturhus og bør være det.
Men litteraturhus kan ikke være bibliotek. Litteraturhus formidler litteratur, medier. Uhyre vigtigt. Det vigtigste i vores liv måske. Men biblioteker forholder sig til hele livet. Konkrete problemer. Sorgen hos barnet. Og bruger måske medier, men der er intet menneskeligt af biblioteket fremmed. Og det bør være bredere. Men litteraturhusene har været en enorm inspiration. Og jeg synes, der er en utrolig ironi i, at skaberen af det første litteraturhus i Oslo nu er nationalbibliotekar i Norge. Selvom man intet ved af biblioteker. Det hørte man tydeligt. Jeg undskylder Aslak, som ikke er her. Han sagde, at Google er et øjebliksmedie. Og det betyder ikke noget for bibliotekerne. Det passer jo ikke. Google har fjernet grundlag for referencearbejdet. Og måden at tænke adgang til information på. Og det, at det findes, har ændret holdningen af kulturen, som vi hørte om også tidligere i dag. Konferencen deler erfaringer, der er mange stemmer, jeg har meget tekst. Det er sådan, jeg er. Jeg var fascineret af Katis oplæg med meget lidt tekst, men det er også fordi, jeg taler dansk, og jeg ved, I læser bedre dansk, end I forstår det. Så der er nogle tekster her, og jeg så jo, da Kati talte fint dansk, sådan lidt uro i salen. Så her er lidt tekst. Mette Milling gav noget af baggrunden, en interessant baggrund, fordi hun siger, at det her det er evolution. Det er ikke bare sådan en samfundsudvikling, det er en menneskelig evolution. Vi er på vej mod samfund 4.0. Og det, der sker, det er, at der kommer en ny kultur, nye behov, nye måder at leve på, der ikke passer til det gamle samfunds institutioner. Jeg plejer at sige, at biblioteket, det traditionelle bibliotek, som vi kender det, det er udsprunget af og tænkt i industrisamfundet. Det er produktorienteret, og det er samlingsorienteret, og det er perfekt som sådan. Og industrisamfundet er dødt. Så der skal skabes nye biblioteksrum, der passer til en ny kultur. Det skal indrettes på menneskelige behov og ønsker, og ikke på bøgerne. Det er så enkelt, når man siger det. Der er forskellige zoner. Der skal være forskellige zoner, siger arkitekten. Der skal være stemninger, der skal være bedre plads til kroppen. Fantastiske billeder fra biblioteket Tio 13, som jeg i øvrigt også har et billede fra. Jeg har stjålet fra hjemmesiden, fordi jeg synes, det er et af de mest fascinerende, jeg har set. Og der skal være en fleksibilitet og en åbenhed og en inddragelse af mennesker på en helt anden måde, som gør, at biblioteksrummet bliver attraktivt. Og evnen til at skabe dette attraktive rum, som ikke findes andre steder, som er unikt, det er kernen i udfordringen. Det er det, der afgør, om dette stedspecifikke rum findes i 2050. Det var min konklusion af det forrige foredrag. Jeg har et enkelt citat, som står herovre, som jeg synes er fantastisk godt. Det er en amerikansk forsker, der siger, "The world's knowledge no longer fits neatly on library shelves." Og hvis jeg havde gravet lidt, så ville jeg kunne finde nogle procenttal på, hvor stor en del af verdens viden, der står i bogform. Det bliver mindre og mindre og mindre og mindre. Og de tal, vi fik fra boglæsning og brug af internettet, fra Anne Birgitte Grave, var jo rystende. De 11 minutter over for 3,5 time, og de der 11 minutter, de bliver ikke noget, der vokser. Så der er altså en situation, hvor jeg siger, at biblioteket frisættes. Grundlaget for at drive den traditionelle bibliotek med samling forsvinder, og udfordringen bliver at skabe en profil, der passer til de behov, der er lokalt. Noget for nogen, som man vælger at gøre, og som er meningsfuldt og som fungerer. Choice is yours. Forsvinder biblioteket? Næste stemme, Aslak Myhre. Nej, der er mere brug for biblioteket end nogensinde før. Der er mere brug for biblioteket i Google-alderen. Og der kunne han jo så have sagt, at det er netop det der med bagsiden af digitaliseringen. Altså at stedet får en anden betydning, bliver rituelt. Men det får jo kun betydning, og det overlever jo kun. Scenario 2 vinder kun, hvis det er et andet sted. Et sted, som vi tillægger nye egenskaber. Han siger, at bogen og biblioteket står stærkt. Ja, det er rigtigt. Men tallene viser alligevel, at nedenunder, der er der et problem. Der er en bogkrise. Han siger også, at benyttelsen er stabil. Ja, hvis rummet indrettes rigtigt.
Og jeg tror faktisk, det allerførste indlæg, som var kulturdirektøren ganske kort, der sagde, at de fysiske institutioner forsvinder. Posthuset forsvinder, den lokale Coop forsvinder, og mange andre institutioner. Men forsvinder biblioteket, siger han, nej, det gør det ikke. Og jeg mener, han har ret, forudsat, at vi skaber den her transformation. Mere af det gamle, hvis man bygger på det, så får man bare det samme i større skala. Biblioteket forbliver et hus med bøger, sagde han. Han sagde 3 ting. Biblioteket forbliver et hus med bøger 50 år endnu, og det mener jeg sådan set også er rigtigt. Men bogen får måske mere en rituel betydning. Men den er der, og den har stor betydning i vores forestillingsverden, og stadigvæk også en vigtig mediekilde sammen med andre, sammen med hjemmeforbruget. Det skal være en mødesplads med alt, hvad det indebærer. Ikke bare om litteratur, men om vanskelighederne ved at være ung, og alt, hvad man kan forestille sig, der er menneskeligt interessant, som man har en vinkel på. Og så bliver det en digital arena. Og en digital arena, det er for mig både inspiration, men det er også læring, det er guidning, det er workshops. Det er et sted, hvor man går hen, når man ikke kan finde ud af det på en eller anden måde. Og det kan man jo ikke uafladeligt, så lader man bare være, eller gå andre veje, eller spørge en. Hvad er det, der sker, kan man spørge, i den her proces? Jeg mener, det der med frisættelse, som vi taler om i forhold til, forskerne taler om i forhold til mennesket, at det sker, i takt med, at det sker, så forsvinder gamle fællesskaber og normer, og hele tiden må man selv skabe sin identitet. Det er 30 år siden, at Thomas Sige talte om det her med at skabe sig selv og sin egen identitet. Og Gittens og en række andre forskere, Zygmunt Bauman, har talt om det her med forskellige termer, men det er frisættelsen, det er, at mennesket er i en situation, hvor man ikke er født ind i faste normer og rammer, der er det samme, der er kernen i det, de arbejder med. Og det samme sker for institutionerne. Der er ikke længere en standard for, hvad det er at være bibliotek. Og der er ikke længere, jo det er der, men det fungerer slet ikke på samme måde. Det har ikke samme legitimitet som et sammenhængende system. Biblioteket er frisat og må skabe sig selv. Hvad gør de andre steder? Det var debatten om mellem Bergen, Stavanger og Oslo Litteraturhus, som var vældig spændende og inspirerende. Og mange fif, vil jeg sige. Men hovedkonklusionen for mig, det er, at de store byer har plads til flere arenaer. Og velkommen til Litteraturhuset, som et spændende og udfordrende sted. Stavanger har Sølvberget, en profil, der har gjort, at Litteraturhus, det er ikke aktuelt. Og jeg vil sige, at det ligner meget situationen i Danmark. Forestillingen om at begynde at lave en konkurrerende virksomhed. Nej, det gør man ikke. Men hvis ikke der sker de ting, som sker i de spændende steder, så kommer der konkurrerende virksomheder. Jeg synes, det var interessant at høre den nye chef for Kulturhuset i Oslo, Andreas Wiese, sammenligne med Norges Radio Fjernsyn og TV2, nøjagtigt det samme som i Danmark. Konkurrencen skabte højere kvalitet og en udfordring. Og han histe den velkommen og siger så samtidig, der er en grænse i størrelse for, hvor der kan være et litteraturhus, siger litteraturhuschefen. Så det var en vigtig erfaring. Jeg springer den her over. Og springer frem til kulturforskerens billede. Anne-Britt Gran sagde, at biblioteket befinder sig i en digital tid med enormt hjemmekonsum, og vi fik de her 2 scenarier. Og jeg synes, at konklusionen er bare, enten forsvinder det stedspecifikke rum, eller også så får det en ny betydning. Det er valget. Meget groft sagt. Choice is yours. Mere af det gamle, så er det før 2050, det er slut. Noget nyt, så vokser det. Mine billeder er også en slags kommentar. De her 2 billeder fra mit lokale bibliotek, hvor der er vældig meget barnfamilieaktivitet. Og det skaber et liv i rummet, som er fint at være sammen med. Også selvom man ikke deltager i den leg. Som en slags lydtapet. Det er beroligende. Det er et godt rum. Katja Hoflind, jeg skrev lige den der sidste meget kontante udmelding. Det var fantastisk inspirerende at høre, synes jeg. Tak for det. Hård valuta i fremtiden. Det er vi alle interesseret i, selvom der er mest MobilePay. Fordybelse, dannelse, selvkritik og inspiration til det,
og support til det. Og det forbliver den der guide. Every man go with me, and I'll be thy guide, står der på Everyman's Library, som motto har stået der i flere hundrede år. Engelsk bilbogsserie. Det er også bibliotekarens guide, mål og motto. Evne til at navigere i digitale rum og i andre rum. Og eksistensens afgrund som temaer, der hele tiden bliver udfordret, og hvor man må have modspil. For at skabe sig selv og holde det ud, holde sorgen og glæden ud, så er der brug for fortællinger og en bibliotekar eller en guide. Og det er chancen for at skabe disse rum, hvor det er der, hvor det nærvær er der, hvor den forståelse for processerne er der i dem, der driver huset. Der er det her rum. Projektet konstaterede meget fint, synes jeg, i den samtale, vi havde i morges, at de oplever, at udviklingen er vendt. Og det er jo alle, der føler krisen. Vi følte, vi var i et limbo, sagde Hans. Og de her år med arbejde med et andet koncept førte til en oplevelse af at vende udviklingen. Og man oplever, sagde som med en stemme deltagerne, ny identitet, ny energi, nyt engagement og stolthed blandt aktørerne. That's something. Det er værd at gå efter. Nye tilbud kom der ud af det, nye brugere, nyt omdømme blandt politikere og folk. Termen litteraturhusbibliotek blev øjeblikkeligt taget af politikerne, fordi de forstod, hvad den gik ud på. Og ja, tilsluttede sig konceptet og ideen. Og man har fået nye kompetencer af personalet. Hvem vil ikke gerne have det? Ny organisation og ny indretning. Det bliver et slags folkets kulturhus, som jeg med min danske gamlemandsbaggrund synes er et smukt ord. Det var første del, det var konferencen. Meget klare konklusioner. I ved, hvad I skal gøre. Ikke helt præcist, men I ved retningen. Det er sådan cirka derudad, med den fart, der nu kan præsteres. Så en lidt kort diskussion. Konferencen stiller 2 grundspørgsmål i sin materiale. Den siger, har bibliotekerne blevet noget andet end før, når de skal fylde rollen som professionel arena for debat og litterære arrangementer? Det er det ene, og der kommer nogle svar. Og hvad har bibliotekerne gjort, og hvad kan de gøre for at forny sig og møde konkurrencen med andre kulturarenaer? Ja, mange biblioteker er blevet noget andet. Bibliotekerne har ikke længere den her internationale standard, som jeg sagde. De er i mindre grad sammenhængende, de er i mindre grad et system, de er i mindre grad øer. De bliver i højere grad fysisk rum, selvom der også er en digital dimension, som vi ikke har talt ret meget om. Men jeg synes, det var en vigtig pointe i præsentationen af det hjemmekonsumet, at ingen institution i fremtiden er bare en fysisk institution. Den er i interaktion med det digitale rum. Og det digitale spiller alt for lille en rolle i vores debat og i vores hverdag, i vores planlægning. Jeg ved godt, der er meget afmagt i det. Der er afmagt i forhold til at håndtere e-bogen og copyright og alt det her, men alligevel så er der så stort det digitale rum, og det var også det, Aslak Myhre talte om, synes jeg med rette, at biblioteket kan være en arena for det. De nye biblioteker skaber tilbud, hvis de gør noget, der modsvarer lokale behov. Og igen synes jeg, at den der lidt brede og uforpligtende formulering, at man laver noget for nogen. Og jeg har tidligere talt for segmenter, jeg er meget kritisk over for det i dag. Det gælder om at lave brede, attraktive, overskridende, selvfølgelig forskellige typer aktiviteter, men alligevel sådan, at de er brede. De digitale medier, skriver jeg i parentes, forholder sig anderledes med, og det får vi ikke tid til nu, men det er jo en konference i sig selv. Hvordan sikrer vi, at det der digitale rum, som vokser og vokser og vokser, og hvor vi ved, bruget er, spiller konstruktivt sammen med vores fysiske rum? Jeg synes, det man ser overalt, det er, at inspiration og læring er en succes. Vi ser den her flerdobling af arrangementer og læringsaktiviteter, også i danske biblioteker, over ganske få år. Det vokser og vokser, og det der er interessant, er det ikke bare ved, at man har en masse ressourcer. Det er ved, at der er nogen, der gør det. Der var flere eksempler på, at hvis man har det rette sted, så flyder der nogle ting til sig, så bliver det attraktivt at optræde.
Der var eksempler på, at der var folk, der gerne ville holde foredrag med relevante emner gratis, for de vil gerne bruge den arena, den platform, biblioteket har. Vi ser, at der i Danmark, at der stadigvæk er en stigning i antal besøg, hvis man lykkes med at skabe dette rum. Men udlån falder stadigvæk. Der synes jeg så, at Aslak Myhre havde en interessant parentes. Han sagde, udlån, det er jo en historisk kortvarig ting. Biblioteker har eksisteret i tusinder af år. Udlån, det er stort set noget, vi har kendt fra begyndelsen af det 20. århundrede. Det var Socialdemokratiets århundrede. Der var der også udlån af bøger. Og siden prøvede man lidt med paraplyer og andre ting. Men det er ligesom ikke det, der er konceptet mere. Og så er det den meget brede vifte af aktiviteter. Det, at intet menneskeligt er fremmed. Den originale idé, der rammer et eller andet. Så svaret det er på diskussionen, at det er et paradigmeskift. Det ord har også været brugt flere gange. Og paradigmeskifte, det er jo et krav om et bibliotek, der matcher videnssamfundets behov. Det er nye kompetencer, det er nye læringsformer, det er inspiration, det er muligheder for deltagelse og muligheder for skaben og medskaben. Det er mulighed for fællesskab, kunne man sige. Og paradigmeskiftets grund, det er i faglig sammenhæng, at fokus bevæger sig fra samlingen. Samlingen er stadigvæk vigtig, men den får en helt anden status. Fra samling til brugerorientering. Det første, det er, når man træder ind i et bibliotek, så ser man, er der plads til mennesker her? Eller står sofaen klemt inde i et hjørne, fordi reolerne skal være her? Det er ligesom den første test. Jeg forstår, at det der med Milling kommer i spil i det her projekt konkret. Og så er det, hvad vi i Danmark kalder fra transaktion til relation. At man bruger ressourcerne på ikke at sørge for, at folk de får lånetransaktionerne til at fungere. Det skal de selv gøre. At alt, hvad man kan gøre selv, det gør man selv. Men at man bruger ressourcerne på at skabe rum og aktiviteter af den art, som man nu vil skabe. Man skal kortlægge dannelsesbehov. Jeg mener, at dannelse, building, er et utroligt vigtigt emne i den her diskussion. Det handler om at skabe organisationsmodeller for mig. For flydende institutioner, de er der, hvor borgerne er. Kan man komme ud af biblioteket? Ja, biblioteket er jo en slags kompetencecenter, som også er et fysisk rum, men det er også nogle folk, der kan optræde hvor som helst. Og det er både, hvor borgerne er digitalt, men det er også, hvor de er fysisk. Så jeg taler i virkeligheden om et nyt institutionsbegreb, som ikke er en institution, men en organisation, der er levende og dynamisk. Institution, det er det 20. århundredes organisationsform. Den er bureaukratisk, der er regler, der er hierarkier, man ved, hvad man skal gøre. Det er som en maskinel produktion. Men på vej mod samfund 4.0, der er det organiske, flydende former og en langt mere åben og ikke bestemt løsningsorienteret udvikling, man går efter. For at skabe det, så må man jo have kompetenceudvikling, der reelt understøtter nye mål for oplysning, for sundhed, for økonomi, for demokratisk deltagelse og media literacy, for at nævne nogle af de behov, som man støder på i hverdagslivet. Funktion og rum må nytænkes. Her er lige nogle billeder fra det seneste nye danske bibliotek, jeg lige har besøgt. Det er Herning i Jylland, som med et meget enkelt greb, når man ser det, har ændret biblioteket fuldstændig. Der er også en til stede her, der står ganske vist under for Odense, men Iben er fra Herning og har været med til at skabe det her. Man har lavet en gade fra gågaden, der er på vej til at dø, fordi al handel flytter ud til megacentret uden for byen. Og gågaden, som engang var liv, er ved at dø, men det, at biblioteket har lavet, er flyttet ind, har lavet en gade gennem biblioteket. Gågaden forlænges ind i biblioteket og ud til den store parkeringsplads i den anden ende. Og det er en gade. Når man kommer ind i stueplanet, så er der nicher og sædesteder og mediepræsentation, men du ser ikke massive boghylder. Du ser ingen massive boghylder. Du finder steder, man kan sidde, og man kan se og bruge skærme, og man kan være der på mange forskellige måder. Men bøgerne og medierne, de er i kælderen. Tæt lagret. Og der bliver bedre plads, fordi man rydder det ud, fordi man finder ud af, at man bruger det ikke.
brugen bliver ændret, og den udstrækning, man skal bruge det, så får man det på Statsbiblioteket, eller Nationalbiblioteket, eller hvor man får det fra. Men den der model med, at man skaber et åbent, levende rum, gør, at livet øjeblikkeligt siver derind, og man ser, hvad der også er en kvalitetstest på et bibliotek, er der mange forskellige mennesker. Ja, der er unge, der er børn, der er gamle, der er professionelle, der kommer og sidder med deres computer og lige har fred til at arbejde en halv time. Mange slags folk, der skaber det der liv, der i sig selv tiltrækker mere liv. Så stiller jeg spørgsmålet til sidst, er Litteraturhusbibliotek løsningen for Norges biblioteker? Det var tænkt som en model, sagde Tone. Vi tænkte vores projekt, som vi vil gerne lave en model, som andre også kunne bruge. Det mener jeg også, man har gjort. Men det er ikke løsningen. Det er én løsning. Jeg har også den der forestilling, og det kan godt ske, det er min fordom om Litteraturhuset. Det appellerer sådan meget til det der med et gammeldags udtryk hed the creative class. Det er sådan midaldrende overvejende kvinder, kaffe latte, rødvin og interessant begavet diskussion og underholdning. Nu er jeg grov. Altså. Men der er sådan lidt over det, ikke? Og det skal man passe på med, at det ikke dominerer. Så Litteraturhusbibliotek, det er en vej at gå fra det traditionelle samlingsorienterede bibliotek. Og jeg mener, at den vej, den har vist sig at have været valid i bestemte sammenhænge. Men opgaven er jo generelt at finde en profil, der fungerer lokalt. Og måske er det ikke litteraturhuskonceptet, måske er det noget andet. Og til inspiration, så vil jeg gerne pege på det danske modelprogram for folkebibliotek, som tænker i 4 rum, som er fint beskrevet, som ikke som en facitliste, men som tænkning, der er læring. Og meget forskellige former for læring kan man jo tænke sig. Der er oplevelse og inspiration. Der er skabende rum. Og der er rum, hvor man mødes. Hvor det med mødes og deltagelse og fællesskab er det vigtigste. De flyder jo sammen, de her rum. Men det er dimensioner, som bør være til stede i det her levende hus, hvis vi stadigvæk holder os for øje, at det vi er her for, det er at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet, som der er stået i hvert fald både i dansk og norsk bibliotekslov i 60 år. Hvad må der gøres? Hvert bibliotek må arbejde strategisk med sin situation. Og jeg er meget charmeret af det der med, som ifølge Katty er den danske model. Prøv, vurder. Men det er nu også meget godt med det strategisk planering eller tænkning, at man lægger nogle retninger ud. Hvad er det for en profil? Hvad er det, der er interessant for os her lokalt? Man skal se kritisk på samlingen, for det første. Den er alle steder for stor. Norske biblioteker, nu bøjer det over en kam. Jeg har ikke været på det seneste udgave af Sølvberget, men de er bogtunge. Bøgerne fylder enormt meget i rummene. Så se kritisk på samlingen, kasser. Hvad vil du med rummet? Hvilke aktiviteter tilbyder du? Hvilke partnere? Hvordan bruger du ressourcer? Er du digital arena? Og udfordringen, det er traditionelle arrangementer og tæt programvirksomhed. De er kostbare. Altså det er en dyr løsning bare at fylde gode programmer på. Så man skal også tænke i partnere, frivillige og i enkelte aktiviteter, som gør rummet levende. For eksempel leg. Hvorfor går det så langsomt, hvis det går langsomt med udviklingen i bibliotek? Det er fordi det gamle paradigme stadigvæk fungerer for rigtig, rigtig mange brugere. At der er rigtig mange, der er glade for det. Og som det bliver sagt, vi låner stadigvæk bøger ud. Det er den vigtigste aktivitet, det er også i Danmark. Udlån af bøger er stadigvæk den vigtigste enkeltaktivitet. Og derfor skal man ikke smide den ud med badevandet. Og den klassiske bibliotekskultur er enormt stærk, og derfor strider den umiddelbart imod og kasserer alt det, der har været godt i 30 år. Det skal man heller ikke. Man skal trimme det. Man skal tilpasse det. Og man skal sørge for at dimensionere og bevare de gamle tjenester samtidig med de nye. Det er næsten dobbeltarbejde. Så grundudfordringen i dag, det er at give adgang til information. Det er ikke tilstrækkeligt. Det er ikke eksistensberettigelse mere, men grundudfordringen er at skabe rammer for læring, for inspiration, for deltagelse, for skaben i et kulturelt frirum, som er attraktivt i det, som Zygmunt Bauman kalder liquid modernity, der hvor alting ændres uafladeligt, hvor alting flyder.
måske det faste holdepunkt af dette rum. Så konklusion nummer 3, jeg sprang ind over, er, scenen er sat for noget nyt. Der er mange erfaringer og modeller. Litteraturhusmodellen er en af de modeller og veje, der er gået. Den er godt beskrevet, den er afprøvet. Der er andre, men du skal selv skabe det. Og borgerne afgør, om det dur. God arbejdslyst, god vind, og tak for en fantastisk spændende og inspirerende konference. Tusen takk til deg, Jens Storhauge. Du var tidligere nasjonalbibliotekar i Danmark, og vi er spesielt glade for at det er akkurat du som skulle avslutte vår konferanse. For du er solid hver eneste gang, og du gir alltid nye tanker som vi kan ta med oss hjem. Så tusen takk for at du kom til Norge, og takk for disse dagene, og vel hjem. Tusen takk. Ja. Ja.